Was wie gegangen, wenn du immer? Oben den Park. Ja. Es geht wie vor Schnee drin ab. Ja. Ja, okay. Ja, ein Feier, oder wie? Hvorfor har du en kniv? Hej, velkommen til. Jeg har fået en, eller jeg fik en henvendelse fra en gut, der hedder Sixpack, inde på et forum her i weekenden. Og han skrev, hej, stik mig din adresse, så sender jeg noget gøjl til dig. Ikke det der, men det er noget værtsmilderi. Ja. Så jeg er spændt på at se, hvad der er i pakken. Pakken, den er ankommet. Min lille hjælper, Emma, har lovet at være min assistent i dag, så det er jo fantastisk. Det er godt, Emma. Vi har kun lige snittet den op, så jeg ved ikke, hvad det er, den kære sixpack har sendt til mig. Så vi kigger. Det er spændende, hva' Emma? Ej, hvor, det er godt nok lækre sager der. Hold kæft, hvor er det vildt. F-Zero X til Nintendo 64. Hvad er det her? Det er noget sådan noget mellemlægsskum-agtigt. Det er den, du synes, der er sjovt, hvor det sidder. Hold kæft, hvor er det sejt, det her. Det er et af dem, hvad jeg mangler, så får jeg den, og så i så flot stand. Det er simpelthen fantastisk. Og et Hori Arcade-stik. Hvor er det simpelthen stort, det her. Ikke noget med at begynde at snitte tingene nu, Emma. Den er også mega skarp, den der. Den skal du lige pakke væk. Gears of War 2. Og det er nok sådan en guidebog, går jeg ud fra. Ja. Jeg vil tage billeder af den her. Så er der billeder af det her, hva'? Må I se? Jamen, ja, farmand, vi skal lige se, hvad der er i den her kasse, jo. Call of Duty World at War. Så også sådan en strategibog, kunne jeg forestille mig. Ja, walkthrough nok. Og jeg har gennemført det her spil faktisk, det er et glimrende spil. Du er så vild af mig. Star Wars The Force Unleashed. Fedt. Det er simpelthen, hvad pakken indeholdte. Et Hori-stik, arcade-stik til Xbox 360, et par guidebøger, F-Zero X til Nintendo 64. Jeg er utrolig glad for det her. Sixpack, jeg kender dig ikke, jeg har ikke... det er ikke fordi, vi har decideret skrevet sammen eller noget, så vidt jeg ved. Og så smider hun sådan en besked, det er simpelthen gavmildt. Det er fantastisk, du er et godt menneske. Jeg siger mange tak for det her. Det er helt klart nogle ting, hvad jeg er rigtig glad for. Rolig nu. Jeg synes, det er fantastisk, at en person, hvad man ikke har nogen relation til som sådan, vælger at smide de her ting efter mig. Fordi uanset hvordan man vender og rejer det, så er der penge her, eller ting her for et par hundrede kroner. Og at du gider bruge det på mig, når du ikke kender mig, det synes jeg, det er sgu stort af dig. Tak for det. Jeg skal passe godt på det, og jeg er sindssygt glad for det. Vil du sige farvel af mig? Farvel. Hej.